Hej, jeg hedder Anders. Jeg er forsanger i Disarray, og vi glæder os sindssygt meget til at udgive vores EP. Jeg hedder Andreas. Jeg er forsanger i STONEBIRD. Vi glæder os også rigtig meget til at udgive vores EP. Det gør vi simpelthen sammen ved at lave en dobbelt release-koncert fredag den 6. marts på KB18 kl. 20. Kom når dørene åbner. Vi vil rigtig gerne drikke en bajer sammen med jer og få en hamrende fed aften. Vi glæder os sindssygt meget til at se jer. Six.